Hey YouTube, jeg vil nu vise jer en lille glitch, jeg kan her i Minecraft på den her server. Og ja, I skal nok få server IP'en til det, når det er besøg. Fordi jeg ved ikke, om det virker andre steder. Jeg har kun prøvet det her. Og det virker kun en af vejene, så I skal nok få den, så I kan prøve det. Det er simpelthen at komme... Ja, jeg kan ikke blive ramt. Det er simpelthen bare at komme igennem steder, men normalt ikke burde. Der skal gerne være glas på den måde at se. Det er, at han der skulle gerne kunne komme herud, når han er død her i den her arena. Og det er godt sådan her, så sidder jeg inde eller så jeg kan gå ind. Så skulle det gerne virke den vej indfra, at man bare går sådan her, på en eller anden måde, og så blive derinde. Det skal jeg nok vise jer nu. M-A-J-O-I-N, det skal I bare skrive, så kommer I til det. Så kommer jeg at vælge her, og jeg vælger bare en eller anden, der virkelig dræber mig hurtigt. Det er sikkert den der. Så går jeg i gang. Ja, vi mangler lige de andre. Så vil vi lige lave glitchen, så nu gælder det simpelthen bare om at dø. Jeg skulle nok have taget en med øjeblikkeligt damage ting. Nå, nu læser jeg gerne lige dø, tak. Så kan jeg vise jer det. Sådan. Så... Ej, en creeper. Dejligt. Min dræb mig godt, det er. Sådan. Hvad for helvede? Brug mit liv. Jeg vil vise jer glitchen. Dræb mig. Dræb mig. Dræb mig. Dræb mig. Dræb mig, dræb mig, dræb mig. Sådan. Dræb mig. Så se. Og jeg lige har fået nakket mig. Se her, nu står jeg her, og jeg har min... det er egentlig også en måde at få ting på i arenaen. Bare kaste dem, og så får du dem tilbage, når det er. Du så der. Se. Jeg plejer at tage den her sted. Det er lige godt der. Og så står jeg inde i glasset. Lighter creeper. Lel. Og så bare sådan... det kan godt være lidt svært. Det kan godt lige tage et par... lidt tid først. Det gælder om at smadre glasset, og så bare... for helvede. Smadre glasset, og... så det... jeg skal godt nok være hurtig. Så er det. Sådan gør man det. Man kan... ja. Det kan godt være lidt svært, og I kan selv prøve med det, om det duer andre steder. Og måske vil det også du i andre arenaer. Jeg er faktisk lige kommet ind på serveren, jeg fandt den bare et eller andet tilfældigt sted. Og nu vil jeg så bare prøve noget, fordi jeg kedede mig. Og så fandt jeg ud af den glitch der. Og ja, det er min egen glitch, hvis man kalder det. Altså, jeg har ikke fået den fra nogen andre. Jeg har selv fundet på den, og det mener jeg. Det var helt tilfældigt, jeg fandt ud af det. Jeg kedede mig så over sygt meget. Så nu, sådan gør man det. Så kan jeg gå rundt herinde. Bare nak. Så jeg kan gå rundt og hjælpe dem med at nogle zombier følger efter mig, som I ser der. Så kan jeg lige nakke creeperne, uden at jeg selv tager skade. Og jeg kan slå dem eller ej, men de kan følge efter mig, nogle af zombierne. Så han derovre, han er også kommet ind via glitch. Jeg har fortalt ham det via det her nede. Det var lidt svært, men det blev gjort. Det gælder om at have cobblestone. Jeg vil nu sige, at I mindst skal have 5 stykker, så det får I ved at kæmpe herinde, så får I ting. Så I skal bare lige tage en lille kamp her, og så kæmpe til I dør, for så skal I nok have nok ting. Så når I dør, så kan I prøve det. Det var ligesom... jeg kan ikke rigtig finde ud af at gøre det tilbage. Jeg ved ikke, om det dur på den måde, men det gælder jo om at smadre det, så sæt så mange af dem på... ja, det er lige irriterende. Sæt så mange af dem som muligt, så vi kan se, jeg kommer ind i det på den måde der. Nu er jeg tæt i der zombier, jeg vil virkelig til. Ja, den er jo ret svær, ikke? Men det skal nok komme til at fungere for jer. I kan da prøve det den anden vej, ellers så kan I nok bare skrive spawn, det ved jeg ikke. Eller også logge ud af jeg vil lige se. Det er ret svært den vej, og jeg ved ikke om det dur. Men vi får se, vi kan godt slå hinanden. Ja. Nå, men yeah. Det var lige den glitch, jeg vil vise jer. Jeg skal nok... ja, så begynder han at nærme mig. Hej! For helvede! Men... som sagt, I skal have det cobblestone, og så skal... I være død og starte derinde. Ja. Hvad fanden? Nå, men det var det, jeg ville vise jer, så... hej. Vi ses.